de sgu alle sammen. Du følger med ind på stationen nu. Ja, tak det. Nej, jeg gider ikke tage. Tag nu roligt, lad være. Nej, jeg gider ikke. Styrelse. Sæt dig der. Hvad har du at sige til dit forsvar? Du har bare drukket den der spiritusflaske. Der er jo næsten ikke noget alkohol i den for helvede. Det siger de sgu alle sammen. Helvede. Hvad har du at sige til dit forsvar? Og hvad? Jeg giver mig hurtigt ting. Og mordet! Mordet? Nå, det var ikke mig. Du er en morder. Jeg elskede hende, det var ikke min fejl. Du har dræbt Anne. Hvad? Nå, nej, det er min tvillingebror. Det er din tvillingebror, Anne. Nej, hvad fuck med, altså, kæresten, tvillingebror kæresten, det var min bror, der lavede. Ja, så siger jeg farvel, du. Farvel, ja, vi ses. Åh, shit. Hvad så? Hvad så? Hvad så?